challenge, og det kommer til at se sådan her ud. Der kommer lige et klip, hvad der sker senere i videoen. Se med her. Nu kommer vi i gang. Jeg tror godt, I kan se, men ja, så vi går i gang. Nu er det Melvin. Nej. Det står 1-0. Han missede. Ja. Så nu er det mig. Er det ikke afgørende nu? Jo. YouTube, hvis jeg skruer nu, ikke, så er jeg vundet Pixie Challenge. Jeg misser, så er det også. Hvis Melvin misser nu, så er jeg vundet. Ja! Hvis jeg skruer nu, har jeg så vundet. Nej. Det tror jeg lige. Hej! What to say? Altså, vi tror simpelthen, at Melvin har lavet comeback. Det er helt crazy, det her. Når vi til Grimskær, der er den nye måned. Længere væk, der er ikke det der nu. Der, så er de vundet. Jeg prøver bare at lave en nette på dig. Jeg tror ikke engang, det skal gå. Hvis Melvin misser nu, så har jeg vundet. Okay, YouTube is loving noise. Oh my. Ring Melvin. Jeg kommer til at lave sådan en video lige om lidt. En anden en, så jeg ses.